Jo, du ved, det ene år tager det andet jo, og ej, sagen er faktisk den, at da vi, eller jeg var færdig med den første, så var vi faktisk sådan rimelig smadret, for nu at sige det lige rent ud. Og det går der også lidt med, det går der bare alene 2 år med at blive klar igen. Men så skete der så mange andre ting, både for Jette og for jeg. Så det ene år gik med det andet med forskellige projekter, og så er det først nu her, for et godt års tid siden, at der kommer en fyr og henvender sig til os og siger, om kunne det være sjovt? Og så gjorde jeg det, at vi sætter sammen og siger, kunne det være sjovt? Og så, det vidste vi ikke lige, men så gjorde vi det, at vi sagde, at det går da man på en prøve. Så gik vi ind i et lokale med et klaver og internetadgang, og så var vi i gang. Vi lavede Musikquiz for 20 år siden, og vi synes jo på en eller anden måde, måske nok, vi havde en rigtig fin grundopskrift dengang, der hed, vi laver noget god musik, og vi har et godt orkester, og jeg er sanger, så vi kan også få den fyret ud over rampen. Så har vi en komiker, som kan knække numrene, så vi får noget at grine af, midt i, at det også lyder forhåbentlig godt. Og den opskrift, kan man sige, har vi taget med os i det her nye show. Men når det er sagt, så vil jeg også sige, at vi har da udviklet os hver især, og vi udvikler også det koncept, der hedder Musik og Fis. Er I nervøse for at kan leve op til succesen fra etteren? Nervøse er et forkert ord, synes jeg. Jeg synes, vi er meget spændte, og vi har sat os for at yde det optimale, vi overhovedet kan. Og vi har været meget grundige. Vi har arbejdet rigtig, rigtig lang tid med det her projekt, og vil selvfølgelig bare gøre det, at vi vil lave det endnu bedre. Altså, længere er den ikke. Vi skal yde det optimale, vi overhovedet kan. Det håber vi, at det lykkes. Så skal I også rundt i landet. Hvordan ser I frem til det? Vi er jo gøjlere, Jette og jeg, så derfor så det at komme ud og få det afleveret, og specielt at komme rundt i hele landet, det er jo det, som er det allerbedste i vores erhverv. Det er at komme rundt til alle mulige steder. Vi har jo faktisk fået at vide, nok faktisk i virkeligheden, gennem de sidste 10-15 år, der har vi begge to fået mails, har vi fået at vide, og fundet ud af, fra folk, som har skrevet til os, at deres VHS-bånd simpelthen er slidt op. Og det er jo et problem, når de gerne vil se Musik og Fis, fordi Musik og Fis er aldrig kommet på DVD. Men det gør det nu. Vi har faktisk spurgt flere gange dem, der skulle stå for det, om det der ikke var en idé, så sende ud på DVD. Det er bare ikke rigtig blevet til noget. Men nu hvor vi så laver det her show, så har vi sagt, nu synes vi simpelthen, at nu skylder vi folk, som har bedt om en ny version af Musik og Fis 1, at nu kommer den på DVD. Hvordan tror I, at anmelderne vil tage imod det? Det kan man aldrig vide. Altså, det kan man simpelthen bare aldrig vide. Og der er noget med, at nogen vil sammenligne med det gamle og sige, at det var måske sjovere, eller at der var mere musik dengang, eller måske vil de sige, at det er endnu bedre det her. Vi ved det ikke. Man ved det ikke, og det må man endelig ikke have fokus på, fordi det er sgu helt forkert. Altså, vi må bare have fokus på, at det, som Jette og jeg synes er sjovt, det er det, vi laver, fordi ellers kan vi, det er det eneste måde. Vi kan ikke begynde at tænke på, hvad anmelderne eventuelt vil have, hvad folk i Nordjylland vil have. Vil de have en lidt anden humorform, end hvis de vil have i København? Det kan vi ikke. Det er et helt håbløst projekt. Så vi er nødt til at gå ind for det, vi selv synes er sjovt. Kan det så tænkes, at der kommer en Musik og Fis 3? Ja, det er jo så bare et lille tal, ikke? Nu, bare vent til, vi bliver 2-cifret. Hvor gammel bliver du? Jamen, jeg bliver nemlig rigtig, rigtig, rigtig gammel. Tror jeg. Kan jeg mærke? Jeg gør. Så der er masser af shows i os endnu.